Jeg er virkelig ked af, at du er blevet ramt af stykkes vrede. Vi bliver simpelthen nødt til at passe ekstra godt på en anden gang. Du må blive her i dag, så han ikke fatter mistanke, okay? Rebecca? Hvem snakker du med, skat? Bare fordi, at man snakker lidt med sig selv, så behøver det jo ikke at betyde, at man er skør. Vel? Nej. Tak fordi du så med. På TV2 Play kan du allerede nu se snigpremiere på afsnittet, der kommer i morgen. Du kan også se flere klip lige her.